dag skal vi snakke om radioaktivitet og atomer. Så vi ved, at alle stoffer er opbygget af atomer, og hvert atom det består af protoner, neutroner og elektroner, der kredser rundt om atomkernen. Partiklerne, protoner og neutroner, de minder rigtig meget om hinanden, men har dog ret stor forskel, som er, at protoner de har en elektrisk ladning, mens neutronerne ikke har nogen ladning. Elektronerne til gengæld, de har en elektrisk ladning, som er lige så stor som protonernes ladning. Men forskellen er, at elektronerne de er negativt ladet, mens protoner de er positivt ladet. Den samlede ladning ved et atom er dog 0, fordi at der er lige så mange elektroner, som der er protoner i et atom. De elektriske ladninger de forekommer i to typer. En positiv ladning og en negativ ladning, som jeg også nævnte lidt tidligere. Og de her ladninger de kan påvirke hinanden ved enten at tiltrække hinanden eller frastå hinanden. Hvis en partikel ingen ladning har, så er den neutralt ladet. Og det kan ske, hvis et atom har lige så mange positive ladninger som negative ladninger. Og vi siger, at ladninger de er omgivet af et elektrisk felt, fordi at ladninger de påvirker hinanden over rigtig store afstande. Vi angiver antallet af partikler i et atom ved bogstavsforkortelser. Hvor Z det er atomnummeret, som angiver antallet af protoner, og N det er neutrontallet, som angiver antallet af neutroner, og A det er nukleontallet, som angiver antallet af kernepartikler i kernen. Og som vi ved er næsten hele atomets masse centreret i atomkernen, og det er massen, som er bestemt af antallet af nukleontallet. Atomet er ikke en udelig enhed, men man har det, der hedder elementarpartikler, og dem opfatter vi som udelelige, netop på grund af elektronen. Et atom kan miste sine elektroner, men vil få dem igen, og da elektroner er elementarpartikler, vil alle elektroner være ens. Derudover kan atomerne gå sammen med andre atomer, og denne molekyler. Men selvom molekylerne de nedbrydes, vil atomerne stadig bestå. Så det vil sige, at atomer i de fleste tilfælde er stabile, men i visse tilfælde er alle atomer ikke stabile. Grunden til det er, at de har fået for mange neutroner eller protoner i kernen, der gør, at de ikke kan blive ved med at blive, som de er. Derfor henfalder de. Og i den proces udsender de en form for energi. Det kan fx være partikler, der bliver udsendt, eller elektromagnetisk stråling. Der findes 5 forskellige typer for henfald. Alfa-henfald, beta-henfald, beta-henfald, gamma-henfald og en elektronindfangning. Ved alle de her henfald, så er der 3 ting, der skal bevares. Og det er energien, det samlede antal kernepartikler og den elektriske ladning. Hvis jeg så skal starte med alfapartikler, så har alfapartikler 2 protoner, 2 neutroner, og det vil sige, at de er altså atomkerner fra atom og helium. De kan stoppes fra en hånd eller et tyndt stykke papir, og alfastråling det har den største ioniserende effekt, og ioniserende partikler de kan ødelægge celler, fremkalde kræft, men det kan også helbrede kræft. Beta-partikler det er en elektron, som kommer fra kernen, og kernen indeholder ikke elektroner, men indeholder neutroner. Og neutroner de kan omdannes til protoner og en elektron. Gamma er en elektromagnetisk stråling, ligesom lys, og når elektroner de springer fra en skal til en anden. Gammastråling de kan stoppes af flere centimeter bly, og kommer ofte efter en alfa- eller en beta-henfald. Her har vi et kernekort. Det viser, hvordan en atomkerne henfalder fra en nuklid til en anden nuklid. Kernekortet er et koordinatsystem med neutrontallet n ud af x-aksen og protontallet ud af y-aksen. Og et hvert nuklid har sin egen position på kernekortet. Der er en midterlinje, som er sort, og det betegnes som de stabile kerner, og det bliver, hvor de er. De andre farver de er ustabile. De blå henfalder ved beta-, og de røde henfalder ved beta+. De gule de henfalder ved alfa. Det de alle sammen har til fælles er, at de alle sammen vil længes ud efter den sorte linje, så de nogenlunde bliver stabile. Henfaldene de sker meget spontant, fordi at de gør dem af dem selv, fordi de er ustabile, og man kan ikke forudsige, hvornår de henfalder på grund af kvantemekanismen. Det ser ud som om, at de her brikker de bøjer lidt, og det svarer til, at de store atomer, at de har flere neutroner, og det skaber afstand mellem protonerne, hvilket er ret godt, fordi at de er positivt ladet alle sammen. Så når der er flere neutroner, så holder de atomer sammen. Alfa-henfald er alfapartikler af heliumkerner, som bliver udsendt. Her mister man 2 protoner, og det er en meget tung stråling, fordi at der bliver udsendt 4 protoner. Ved beta-henfald er det en elektron, der bliver udsendt,
og antallet af protoner det stiger med 1, mens neutroner det går ned. Antineutroner er en lille partikel, som kan gå lige over jorden, uden at det bliver bemærket. Hvis den nu ikke var der ved henfaldet, så vil energien ikke blive bevaret. Beta plus henfald, den har en neutrone, mens beta minus, det har en antineutrone. Her mister man en proton, mens ladningen den bliver bevaret. Elektronindfangning, der sker der ikke nogen udsending, men der bliver indfanget en elektron. Den form for radioaktiv henfald har meget til fælles med beta plus henfaldet. Og ved gamma henfald, så er moder- og datterkernen identiske. Når et atom henfalder, er det ikke længere det samme atom. Derfor vil antallet af radioaktive kerner aftage med tiden, og den tid, det tager, før halvdelen af atomerne er omdannet, er konstant, og kaldes derfor for halveringskonstanten. Den betegnes som T en halv. Hvis stoffet er meget radioaktivt, forsvinder kernerne hurtigt, og dermed vil halveringstiden være kort. Vi har en formel, som kaldes for henfaldsloven, og den bruges til at forudsige, hvor meget radioaktivt materiale der er efter et bestemt stykke tid. Og den formel, den ser sådan her ud, som er n til t i lige med n til 0 gange en halv over t divideret med t til en halv. Og derudover har vi lavet et forsøg med terninger, hvor formålet var at illustrere, at der er nogle fælles træk ved at gentage stængende terninger, og på den måde, hvorpå et radioaktivt stof det henfalder. Og i forsøget, da vi udførte det, startede vi med en masse terninger, og alle de her terninger, de svarede til radioaktive kerner. Og dem kastede vi så på én gang, og de terninger, som viste 6 øjne, ville vi vedtage, at det skulle være kerner, som er henfaldet. Og de tages derefter ud af spillet, og så tæller man op, hvor mange terninger, som så er tilbage, og det svarer til de kerner, som ikke er henfaldet. Så slår vi igen, og så tager vi de 6'erne, så tager vi 6'erne fra, og så tæller vi op igen, og så finder vi ud af, hvor mange der er tilbage af de resterende. Og det gør vi så igen og igen, til der ikke er flere terninger tilbage. Og derefter så indførte vi de her tal ind i et skema, og så lavede vi et eksponentiel regression derefter. Okay. Til at måle radioaktivitet bruger vi en Geiger-tæller. Når en alfa eller en beta-partikel kommer ind i Geiger-tælleren, ioniseres luften. De negative elektroner bliver trækket over mod den positive stang i midten af røret, at stråling bliver ioniseret, det betyder, at elektronerne bliver slået ud af de ramte atomer og bliver til positive ioner. Geiger-tælleren måler den lille ændring i spændingsforskellen, der kommer, når elektronerne de bliver ramt af tråden. Det kan høres som tilfældig klik, når en højtaler den er tilsluttet. Antallet af målte henfald det bliver kaldt for aktivitet, og jo flere radioaktive atomer der er i kilden, jo større er aktiviteten. Man kan beregne aktiviteten ved hjælp af den her formel, som er A i lige med K gange N, og N i det her tilfælde det er antallet af kerner, og K er henfaldskonstanten. Henfaldskonstanten kan beregnes ved hjælp af den her formel, hvor at K det er i lige med En, parentes 2, parentes slut, divideret med T til en halv. For at beskrive, hvordan aktiviteten for en radioaktiv kilde udvikler sig med tiden, kan man bruge den her formel, som er, at A til T i lige med K gange N til 0, parentes en halv, parentes slut, over T divideret med T til en halv. Aktiviteten den aftager, kan man så se, at ved formen at den aftager eksponentielt, ligesom antallet af radioaktive kerner. I processtyring på fabrikker, og man bruger gammastråling til røntgenbilleder på hospitaler. Og jeg har sådan en sidenote, som er, at vi har en naturlig baggrundsstråling, som stammer fra jorden, os selv og rummet. Og faktisk er baggrundsstrålingen højst på Bornholm. Og derover så har vi også, så betyder fission, spaltning og benyttes til spaltning af tunge atomkerner, som uran-235, der indeholder 92 protoner og 143 neutroner i 2 dele. 92 plus 142, tallet 235 kaldes massetallet. I hverdagen så bruger vi alfastråling i røgalarmer, og betastråling det bliver brugt i processtyring på fabrikker, og gammastråling det bliver brugt til røntgenbilleder på hospitaler
og tandlæger. Ja. Og den naturlige baggrundsstråling, som vi har, den stammer fra jorden og selv og rummet. Og faktisk er baggrundsstrålingen højst på Bornholm. Så derudover så har jeg også en lille sidenote, som er, at fusion det betyder spaltning og benyttes til spaltning af tunge atomkerner, som uran-235, der indeholder 92 protoner og 143 neutroner. Og tallet 235 det kaldes massetallet for urankernen, det samlede antal protoner og neutroner. Kernerne de bliver så spaltet i 2 stykker, og så det er muligt at frigøre energi ved at smelte lette atomkerner sammen, og det kaldes så fission.